was still great. Der fandme også små fisk, det har jeg først set nu. Ja. Han er færdig. Ja, det er en fisk. Ja, jeg kan godt. Ja, jeg ved det. Den der blå? Jo, jo, det har ligget lidt bare her. Det er lige der plads. Nå, det er den. Ui. Det er helt vildt. Jeg fatter ikke, hvordan den kan dreje sig. Han har også spyd på, ikke, bagved? Jo. Det skal jeg også have på min, fordi den tilter rundt, når jeg kan dreje. Yeah.
Den der er. Det er japansk. Ja. Jeg har også det. Det er sjovt, Det er ligesom til at stive ude. Det er ligesom til at stive ude. Og så er det en lille tråd, at jeg prøver at stive ude. Det er over 100 timer.